Hunde og fangeleg. Bare lige fortælle, hvad I ser her. Det er lige nu, der skulle Hanna til at starte med at fange Max, og så bytter de roller, da hun har fanget ham. Så fanger han hende, og nu er hun efter ham. Det vil sige, når hun så fanger ham næste gang, så er det hende, der bliver til haren. Og det er en rigtig god leg. Men nu skal I se her, der fanger hun ham. Der fanger hun ham. Og så venter hun, kan I se, hun siger, nå okay. Så hun på vej til at skifte retning, for hun venter på, hvad vej han kommer fra. Men Max han får simpelthen ikke lige set, at han får glemt at blive jægeren her. Så derfor så går legen sådan lige lidt i stå. Og Johanna hun har jo også trænet det her med tænd og sluk. Så selvom hun er 10 måneder gammel, så ved hun godt, at man leger lidt. Og så kan man godt lægge sig lidt igen, uden at det bliver det helt vilde. Så hun siger så, nu har vi egentlig leget, det var rigtig fint, og så kan hun godt slukke ned igen der. Så det var bare lidt om leg.